verden er jo skruet helt forkert sammen. Altså på den måde, at jeg tænker, at vi har fået Esther, og hvem skal passe hende, når hun bliver større? Normalt så ville man jo bare tage hende i børnehave og i skole og alt det der, ikke? Men hvad hvis nu, at kvinden bare gik hjemme og holder om børnene og holder om husen? Det. Og holder om dig, altså dit tøj, alting på én gang, ikke? Ja. Og så mange ting, at det ville være så meget mindre stressfyldt, end at man skal ud og arbejde. Hvad hvis nu du bare kunne tjene penge, og jeg kunne arbejde? Og jeg kunne have børnene, altså sådan. Ja, man kan sige, altså, i virkeligheden så er det jo kvinde, der bruger de fleste penge, ikke? Ja. Jeg føler, at det er dig, der ved, hvad jeg skal have tøj, hvad jeg har i mit tøjskab. Det er dig, der ved, hvad børnene har brug for. Det er dig, der ved, hvad der er i huset af mad. Det er dig, der ved, hvad der skal gøres. Altså, det er dig, der er styr på det alligevel. Så, det er jo det. Altså, men altså, ja, det er en sjov tanke. Jeg ved godt, at det kan jo ikke lade sig gøre i dag, fordi at alle skal have en uddannelse. Jeg bruger alle oven i 20'erne til at få uddannelse og få arbejde og alt sådan noget, så hvornår er der tid til at få børn, altså? Den er svær. Vi kan godt lide at være unge forældre i hvert fald, og man får børn unge, som unge. Fuldstændig. Det giver så meget mere. Der er så mange gode ting i det. Og det som er hårdt i det, og det som er ligesom svært, det er som om, at det hele det bare vejer op med, det gør det. Hun er så sød, og det er så fantastisk, og det er fantastisk. Så, og man har meget flere kræfter, når man er ung. Det er det. Men altså, det er bare sådan, du ved, jeg tror folk frygter lidt det der med, at man ligesom bliver forældre unge, og man har ikke tid, og man bliver mega træt. Det er et kæmpe ansvar. Jo, man bliver mega træt, og man er... Altså, der er så mange ting i det, ikke? Altså, det er svært, og hvad skal man lige gøre, når hun græder helt vildt på en restaurant, eller... Altså, så skal man have mad, eller så... Der er jo tusind ting i det, men det er som om, at alting vejer bare godt op, når man ligesom tænker over den kæmpe fordel, det er at have et lille barn, og hun er så sød, og... Altså, det er jo mest... Jeg ved, det er jo så vanvittigt. Det er det ikke. Ja, we are in love with her. Jeg synes, ja, så det, altså, den snak er jo helt vanvittig, så jeg ved ikke, om man kan bruge det, men det er bare... Det er alligevel så mange, der hater på os.